Emil. Jeg er 19 år gammel. Jeg arbejder som facer for Amnesty, og jeg bor i Søborg. Ja, det er vist det. Ja. Så mit spørgsmål til dig går på, om du synes, det var i orden at trykke Mohammed-tegningerne. Om jeg synes, det var i orden at trykke Mohammed-tegningerne. Altså, hvad kan man sige? Selvfølgelig skal man have ret til at trykke, hvad man vil, men alting med måde. Man kan sige, man må forstå, at folk har forskellige grænser, og derfor skal det også være problematisk bare at trykke noget, uden at overveje konsekvenserne af det. Men hvor grænsen går, det skal jeg i hvert fald ikke være den, som dikterer. Så min holdning er, at det må man selvfølgelig godt, men alting med måde. Ja, det er vist det, jeg har til det. Tak.